over på højre bakken. Mens Vejle igen spiller sig igennem i venstre siden, og lige før Balur kan få rettet den der mod kassen. Jeg tror, de får et hjørnespark ud af det. Den må blive blokeret dernede af en skivefod. Ja, Anders Salsgaard der følger ham til dørs, men fint angreb på Vejle. Kommer bagom, rykker mod forreste stolpe. Halsgaard står i vejen. Ikke så meget plads for Stankovic i hvert fald inde på stregen. En skivemand, der vælter, og Utaka, der hælder den til målspark. Ja, skidt time der, Utaka. Har egentlig en fri hætter over ved bæreste stolpe. Det har været klart det bedste hold her, men jeg synes heller ikke, Skiver har de ikke i flere sekvenser været specielt dygtige. Den her ligger bedre og bliver snittet videre. Og sparket væk i første omgang af en skivefod, så kommer Branka med en skævert over mål. Nej, jeg tror netop, det er Lauritsen, men deres... Absolut det tætteste, de har været på at være farlige fra en standardsituation, vejlænserne. Ja, der bliver selvfølgelig lavet en fin screening, men han må jo aldrig få så meget plads. Lauritsen er inde. Det er farligste på de her standardsituationer. Vi er jo lige inde på det. Effektiv screening, men så meget plads. Den er jo lang tid under vejsbolden, så meget. Det er måske en mulighed på vej, Sosa. Ja, blokade igen til hjemmeholdet igen. En fin ting omkring Sosa Balois. Netop de to, når de får brugt deres hurtige spilforståelse, deres hurtige fødder. Her måske chancen, Balua. Og lige ved at den kunne lande for fødderne af Utaka der. Men det blev sidste aktion fra Anders Skærber. Anders Skærber, hvad har været fokus hos jer i pausen? Ja, vi har været okay tilfreds med nogle ting, skal jeg sige det der. Men jeg synes, de har fået lidt for mange afslutninger inde i danger zone. Jeg vil lige prøve at snakke lidt om. Så det her, vi har haft styr på, så har vi har lidt styr på, hvordan vi prøver at holde lidt mere fast i bolden. Det har været lidt for meget Vejle, men det er jo fordi, de ligger et rigtig hårdt pres. Tak for det. Ja, mens han snakkede, så fik de altså endnu en af de her afslutninger ind i danger zone. Nikolaj Madsen, der tog løbet ind i feltet den her gang. Ja, det var i hvert fald danger zone. Godt løb af Nikolaj Madsen. Også noget af det, vi... Feltet, brasilianeren Nikolaj Madsen og William Moore Davidsen ved bolden. Ligner den står tæt på muren. Det bliver Davidsen, heller ikke Nikolaj Madsen den her gang. Næste gang, så må det være hans tur. Tyndt forsøg fra Davidsen. Ja, den lå ellers perfekt til et højre benet spark. Men han snider altså Stankovic. Branka, Davidsen. Lige fødderne på. Ja, det er rigtigt. Det er Brandhof, der ligger centralt i dagens kamp, men jeg vil sige, så lavt som de står, så de er alle sammen defensive, ja. Skivespillere. Her Jonas Andersen bruger lige fysikken godt, og højrefoden knap så godt. Det er i hvert fald et energisk indhop, de har fået ud af ham her. Jamen, Alexander er en aggressiv type, der gerne vil score mål og arbejder hårdt. Så vi satser på, at vi nu med to centrale angribere kan være lidt mere... Og mulighed måske, at han bliver ikke god nok afslutningen fra Henriksen her. En kæmpe brøl. Han har hovedet, men ikke at gøre sig bredere. Nej. Derovre, Ramadani, der lå. Hvis ikke de får prikket over stregen, at de har spillet om 9 point og fået 3. Ja. Det er så Sosa her. Stankovic igen i vejen. Det vil bare ikke lykkes det her. Det er Bojciuk igen. Nu skal jeg nok begynde at give ham kredit, når han laver noget. Ja, men her kom kvaliteten dog i en afslutning. Nikolaj Madsen med kattepoten. Dejlig afslutning.
Resolut. Han har skabt noget revage, efter han er kommet ind, Alexandru Bojc. Ja, nu er vi nået dertil, hvor vi jo selvfølgelig godt kan rose Gerber og Skive for en taktik, der er lykkes. Lad os se, om de kan få noget ekstra at glæde sig over her til sidst. Brandhof ud til Santos. Tre mænd i boksen nu. Oi. Brandhof! Nej. Og Bajsa kommer ned for fisk. Der er et minut tilbage. Oi, oi, oi. Kæmpe fejl igen. Santos stormer til for den fra Mogensen. Santos kan lige så godt sparke på den der. Der kommer ikke noget hjælp, og Bajsa giver et hjørnespark. Ja, det er tæt på, det skal